visit your bedchamber on the first evening, you'll be perceived as a great success. Kom med det og besøg mig efter aftenens program. Jeg, kong Christian den 7. erklærer hermed krig mod lort. Stronis, hvad vil du sige til at skifte stilling? Hvad er det for en stilling? Kongens livlæge. Jeg kan godt lide at drikke, jeg kan godt lide luder med store bryster, og jeg kan godt lide at slås. Og hvad er der galt i det? Hvorfor var det lige mig, der skulle have den kedelige? Gå så! Gør hende sjov! Jeg vil gerne have en sjov pony! Jeg tror ikke, det selv er klar over, hvor meget indflydelse det har på Christian og Tromsø. Jeg tror, du kan blive en fantastisk konge, Christian. Sandt! Nej. Du ødelægger mit land, Strunse. Jeg kan gøre lige, hvad der passer mig. Kongen.